Cóż, nästa projet. İcat Danimarki. Massakren over de kemiske angreb i Sardasht. Sardasht ligger i den sydlige del af provinsen Urmia i det østlige Kurdistan. Ifølge 2016 statistikkerne har Sardasht over 118 indbyggere. Byen har grænsen med Piranshah, Mohabbat, Bokan, Ubana, har en 100 km lang grænse til Sydkurdistan. Byen ligger 1480 meter over havets overflade. Shalmash vandfald er en af de mest kendte turistattraktioner i Sardasht. Under krigen mellem Iran og Irak var Kurdistan især grænsebyerne kampmark. Sardasht var en af dem. Klokken 4 om eftermiddagen den 28. juni 1987 blev der begået en større krigsforbrydelse mod den kurdiske civilbefolkning på Kurdistans territorium. De kemiske angreb på Sardasht med 7 kemiske bomber fra den irakiske Baath-stat. Sardasht blev det første civile mål på kemiske våben. 4 bomber ramte byen, og 3 ramte de omkringliggende landsbyer omkring byen. Bomberne indeholdt senapsgas. Arerne fra disse angreb er stadig synlige i livet, og miljøet i Sardasht vil fortsat skade de overlevende resten af livet. Selvom der var en intens kamp mellem den iranske og irakiske regering om at fordømme hinanden og samle international støtte, gjorde den iranske regering ingen indsats for at få internationale eksperter og journalister til at besøge Sardasht og rapportere om forbrydelsen til det internationale samfund. Der findes ingen præcis tal for antallet af dødsfald i Sardasht på grund af censor fra den iranske regering. Men mellem 100 og 500 mennesker døde, og ud af byens befolkning på 12.000 blev 8.000 forgiftet, såret eller brændt. Antallet af ofre steg, da hovedvejen fra Sardasht til Mohabbat og Piranshah blev bombet, og folk kom til for at hjælpe. Tjenester og registrering af dødsfald og tab var utilstrækkelige, med kun 1.340 registreret ud af 8.000 såret, og ingen er klar over antallet over statistik af dødsfald. Skål. Man kan ikke, at vi har det